What the? Nu skal vi lave en flue, der hedder juletræets flue. Så bruger jeg flue. Boldbinder. Fungerer det så, når du bruger dem? Ja da. Det er derfor. Han er oppe i en almindelig klasse. Det skal jeg så lige snakke med Gamecomputer. Jeg har tegnet med, så hvis der skulle være til at investere en masse nye computer, skal stå rundt omkring. Det er så jeg tegnet med. Så det går også fint med. Og så letter det her på, og det kommer faktisk i begge sider.
Jeg nåede. Anders, jeg hørte at du skulle holde fest. En gang til. Anders, de siger at du skal holde, eller rav, eller hvad hedder den? Var det ikke Stefan, der sagde at du skulle holde, var det ikke Stefan? Stefan han sagde noget om at du skulle holde fest. Hvornår gjorde han det? Her i dag. Nå. Det var også planen, men det blev ændret lidt. Hvorfor? Fordi når man bor sammen med nogen, så skal man jo være flere om at det kan være enige. Så de kommer ikke til at gå? Det er bare fordi, min kone og jeg er ikke helt enige. Så hun stillede lige et-kortet. Talk. Du kender det. Eller Nu gør jeg det. Eller et-kortet, eller hvad man skal kalde det. Og nu skal jeg lige lave den sidste Ja, det sovs virkelig. Så jeg blev nødt til at give mig på det punkt. Det var godt se. Jeg havde ikke noget at vinde der. Jeg har kontrollen der, ja. Men så til gengæld, så kører jeg jo så, og det kan jeg ikke sådan sige. Jamen, min far, men hvis jeg er inde, så der er en kæld om, så der er poolboard det hele. Og bare, ja, der vi skal holde det.
Er der ikke andet for? Hvad mener du? Nå, nej, det er fordi, at her den 3. marts, der har vi vores sidste kamp som Gårdborg. Så vil vi jo gerne holde en lille fest til, hvor vi også. Hvor ligesom fejrer nu. Får ikke nogen pokal. Nej, vi vinder ikke. Nej, men det hold, der ligger nummer 1, de er meget bedre. I ligger nummer 2. Jamen, skal ikke spille en finale. Nej, det er jo Liga. Vi spillede på nummer 1 i år. Hvad? Vi lå faktisk til den kamp. Vi spillede faktisk med, det var rigtig spændende i år. Så jeg spiller over på midten af. Sådan et jeg prøver at skulle. Jeg spiller sådan ude på midten af. Og jeg kan se, at den kommer, så jeg prøver at sidde og ramme med staven. Men der kommer jeg for sent, den er for langt væk fra. Så sidder jeg på midten, så sidder jeg klar. Så er jeg færdig med den. Og så går jeg den igennem den. Det der kan ikke sætte juletræ. Ja, han prøver på det. Du kan bruge til at putte en tape. Det var lige på den fin. Og det er jo totalt.